Hey, ej, men jeg har altså fået lyst. Er det ikke hvor Mac Grøn? Det, nej, det skal være der, hullet er, ikke? Nej, der er et hul, det er eneste det, der bærer, hvor man har sødt til. Øjeblik, jeg skal bare lige bore den lige. Ja, I skal sgu da ikke. Nej, Operation X. Hallo, jeg skal finde ryggen. Ja, den har et hul i ryggen, honey. Ja, men vi skulle ligesom lave en video, så kan finde. Jo, hvad for noget det? Mark, du har fået nogle dyrene og knipper en eller anden. Nej, du kan ikke kende. Han er her ligesom ikke. Ja, nej, tak. Det ved jeg ikke. Nej. I vil godt lave tag? Jeps. Jo. Spot. Optag dig selv. Ej, bare vi havde sådan en her mod harpe. Har så uden af fedt. Hvad er det? Kan lade som om vi spiser edderkopper? Ja, ej, hallo, vi skal sgu lade som om vi hedder edderkopper. Er det en fire fakta? Ja. Edderkopper smager så forfærdeligt. Ja, og hvad så edden dog? Åh, oh, smagt okay. Det. Okay, se her. I smed den ud bagefter, ikke? Hallo, jeg tager til børnehaven. Ej, den er så meget hård på, hvad? Hvor fanden optager I nu? Ej, hvor er den der sjove en, den der? Pille, den der er sjovere. Den der ligger derhen. Sådan noget, den er behåret. Den er her. Hvor fanden? Den er her. Ej, hvad fanden er hård på? Giv mig den der bare. Hvor fanden er den? Der er bare krig på den her så. Ja, der er fandme også hår på. Ben af. De stikker. Der falder ben af, desværre. Ja, du er sur, trist og klap. Ej, hvorfor skal I også filme det der? Hvor lang tid har I filmet? Okay.